Det er Jeppe Mortrost. Jeg skal lige vise, hvordan man kan lave et lavkagediagram af et estimeret energiforbrug over 24 timer. Her har jeg altså tastet ind nogle ting, jeg gør i mit liv. Så har jeg prøvet at vurdere, hvor lang tid jeg bruger på dem. Og så har jeg ud fra sådan en tabelværdi og kendskabet til mig selv anslået, hvor meget energi bruger jeg på 1 time. Her, det er selvfølgelig summen af dem. Jeg kan lige sige, at jeg skal lige have en formel ind. Og det vil sige, det er altså resultatet af det. Så indtaster et lighedstegn. Det er altså den der, nemlig hvor meget jeg bruger. Hvor lang tid jeg gør det, gange den her, hvor meget jeg bruger per time. Og så har jeg den her værdi, og den tager jeg lige herned. Sådan der, ja. Tallene er sådan set gode nok. Godt. Nu skal jeg lave et diagram, så jeg gør lige min skærm lidt mindre. Og jeg skal bruge den søjle og den søjle. Det jeg gør, jeg kopierer dem lige. Det er mine aktiviteter. Putter jeg bare lige herover. Det kunne være hvor som helst. Putter dem heroppe. Det er bare lidt nemmere at gøre det på den her måde, fordi ellers så kræver det lidt mere kendskab til regner. Og så kopierer jeg den her. Der er mit forbrug. Den kopierer jeg herover. Det gik ikke godt. Og det er jo så fordi, at jeg skal indsætte værdierne. Så jeg siger indsæt specielt, og så siger jeg indsæt værdierne. Sådan der. Så gik det meget bedre. Så har jeg de to ting, jeg skal bruge til mit... dem har jeg klikket ud her og bare lavet en kopi her, jeg bare skal bruge til at lave mit diagram, jeg laver hernede. Godt, så er jeg klar til at lave mit diagram. Jeg markerer mine tal med både overskrifter og de ting, jeg gør, og den værdi, jeg har. Så skal jeg over i menuen her og finde indsæt. Og i det her tilfælde vælger jeg at lave et cirkeldiagram. Excel har jo masser af muligheder for alt muligt andet. Nu skal jeg lave en cirkeldiagram. Så jeg siger sådan en her, og jeg vælger mig en pæn en. Tja, why not? Den der ser da meget godt ud. Og så får jeg allerede en idé over her, hvad der er. Det ser jo meget fornuftigt ud. Jeg kan se, at jeg bruger en del på at sove. Nu vil jeg godt have det i procent. Så jeg går lige op og klikker på den her, så kommer der sådan nogle små undermenuer. Og sådan der, det ser meget godt ud. Jeg prøver lige at se den der. Jeg kunne bedre lige den der. Vi tager den der. Der kan man se, hvad det handler om. Jeg tror lige, jeg tager og flytter den her ud. Fordi det er jo lidt mørke farver, så kan jeg bedre ligesom se, hvad det handler om der. Det tager ikke ret lang tid, så det gør jeg lige. Til gengæld så er jeg fri for at lave farven om her. Det kunne jeg selvfølgelig godt markere den der farve, og så sige, at den skulle have en mønsterfyld, og det skulle være sådan der. Der er mange muligheder i det her. Det gør vi ikke nu, for det skal vi være færdige. Så nu har jeg lavet mit regneark her. Jeg skal måske lige skrive her, at det er jo ikke mit, det er jo Jeppes estimeret. Det betyder vurderet, og så det energiforbrug. Forbrug per døgn. Og jeg kan måske også godt skrive, at det totale, jeg brugte, det var 16.750 kilojoule per døgn. Nej, ikke per døgn, i alt for et døgn. Sådan der. Måske lige lidt større. Sådan der, det ser fornuftigt ud. Så siger vi det, og hermed har jeg lavet et lavkagediagram over min liv. Og jeg kan jo så se, at let træning er noget, jeg bruger meget energi på. Det er sådan set jo ikke, fordi jeg træner så meget, men jeg gør det relativt lang tid, og jeg har alligevel en ret god intensitet i min træning, så derfor bliver det den største del af min livs energi, jeg bruger til. Og jeg kan også se, at jeg har et relativt højt energiforbrug. En mand med fysisk arbejde, der ligger jeg faktisk over det, men det er jo selvfølgelig også, fordi jeg bruger meget tid på min træning, der fylder godt op i mit liv. Slut for nu.